Primært er de lymfoide organer knoglemarven og thymus, hvor selve produktionen og differentieringen af B- og T-lymfocyterne finder sted. Som der er de primære lymfoide organer, så er der også de sekundære. Det er lymfesystemet med lymfeknuder, mandler, milte og polypperne i næsevælget og blindtarmens ormeformede vedhæng. Som tidligere nævnt, så er immunforsvaret i kroppen opdelt i to dele. Det uspecifikke forsvar og specifikke. Det uspecifikke forsvar kan i nogle tilfælde forsinke infektionen, indtil det specifikke forsvar træder til. Det er nemlig rettet mod helt bestemte mikroorganismer og virker derfor mere præcist end det uspecifikke forsvar. Figur 5,1, som er vist i bogen, viser hvordan det er, at immunforsvaret er opdelt i to dele. Det er et skema, som viser hvordan immunforsvaret fungerer i kroppen, både det vi er født med og det vi udvikler gennem tiden. Den uspecifikke del er den del, man er født med. Den beskriver hvordan den ydre passivt virker ved at der er nogle bakterier, der naturligt findes på vores hud, som danner frie fedtsyrer, der giver beskyttelse fra bakterier. Så er der den indre, som sker inde i kroppen på os. Hvis det alligevel lykkes for en mikroorganisme at trænge gennem den ydre del, altså huden, så er det fagocytterne, som angriber dem. I slutfasen nedbrydes mikroorganismen. I den ikke-cellulære del består så af hormonerne og ikke en celle i forhold til fagocytter. Komplementsystemet går så ind og nedbryder mikroorganismen. Makrofager er større celler, som navnet også tyder, da makro betyder stor. Makrofager findes i kroppens væv. Disse celler fortærer og nedbryder mikroorganismer. Efter nedbrydning af mikroorganismen udstilles overfladeproteiner på makrofagens overflade på MHC2-receptoren. Dette overfladeprotein fungerer som et antigen. Antigener er de stoffer, der igangsætter den immunologiske proces og antistofproduktionen. Makrofagens overordnede funktion er at optage en bakterisk-mikroorganisme via endocytose, hvorefter den så udstiller dets antigen på MHC2-molekyler. Og antigenet, som jo bliver udstillet, igangsætter den immunologiske proces og antistofproduktion. B-lymfocytens vigtigste funktion er at producere antistoffer, så ikke at antigener fra ukendte mikroorganismer forekommer. En B-lymfocyt danner et bestemt antistof, som passer til et antigen på mikroorganismen. Måden den genkender et antigen på, så den kan danne antistoffer, er ved hjælp af membranbundne antistoffer. B-lymfocyten har som alle andre celler også MHC2-receptor på overfladen. Her udstilles antigenerne, som B-lymfocytens membranbundne antistoffer indfanger. Men for at B-lymfocyten aktiveres, skal den først stimuleres af makrofagen og T-hjælpe lymfocyten ved hjælp af lokalhormoner. Herefter kan den dele sig til plasmaceller og B-huskeceller. Det er altså nu, hvor B-lymfocytens funktion er nyttig, da plasmaceller danner antistoffer, og B-huskeceller husker de bestemte antigener via det bestemte antistof. Oversigt over immunforsvarets virkemåde. Makrofag optager og udstiller mikroorganismens antigen på sin MCH2-receptor, og T-hjælpecellen binder sig hertil via sin TCR og CD4-receptor. T-hjælpecellen aktiverer desuden T-hjælpeceller, der går på jagt efter virusinficerede kropsceller. T-hjælpeceller binder sig til disse via sin TCR og CD8-receptor, og den virusinficerede celles MHC1-receptor med udstillet antigen. Herefter udskiller T-dræbercellen perforin, der dræber den virusinficerede celle. T-hjælpecellen binder sig også til en B-lymfocyt via sin TCR og CD4-receptor og B-lymfocytens MCH2-receptor. T-hjælpecellen kontakter makrofager, der herefter fanger og tilintetgør virus. Celletyper. Der findes forskellige T-lymfocytter, der hver især har deres egen funktion, men det vil jeg komme mere ind på senere. Det hele starter med, at makrofagen fortærer mikroorganismen op på sin MHC2-receptor udstiller og dermed præsenterer den indtrængende mikroorganismens antigen for T-hjælpelymfocyten. T-hjælpelymfocytens funktion aktiverer og koordinerer immunforsvaret. T-hjælpelymfocyten har på sin overflade en TCR, det står for T-cellereceptor, og den passer til at binde sig til alle MHC-receptorer, der udstiller et antigen. For at der ikke skal ske fejltagelser, så den immunologiske proces starter i utide, har T-lymfocyten en ekstra receptor,
CD4-receptoren, som kun passer til MHC2. En anden lymfocyt er T-dræberlymfocytten. Den aktiveres af T-hjælpelymfocytten via lokalhormon. Dens funktion er at dræbe virusinficerede celler, som udstiller virusantigener på MHC1-receptoren. For at sikre, at T-dræberlymfocytterne kun dræber inficerede celler, har de foruden TCR ydermere en CD8-receptor, som passer til og vender sig til MHC1-receptoren. T-lymfocytterne kan via CD4 og CD8 skelne mellem makrofager, B-lymfocytter og virusinficerede kropsceller. T-dræberlymfocytterne indeholder også granulat eller stoffet perforin. De dræber inficerede celler, som binder sig til ved at tømme disse granulat. Perforin perforerer, det vil sige gennemhuller cellemembranen, og den virusinficerede celle springes ved en osmose. Så til den tredje lymfocytte, som er T-huskelymfocytten. Dens funktion er, at den husker et bestemt antigen via specifik TCR. For eksempel, når vira eller bakterien er blevet ført ned til lymfeknuderne, er det T-hjælpelymfocyttens ansvar at aktivere B-lymfocytterne. De vil herefter dele sig i to typer for at producere antistof imod den angribende virus eller bakterie. T-hjælpelymfocytters primære opgave i det lymfatiske væv er at spore viruser og bakterier, der gemmer sig inde i cellerne. Dette gør de via deres receptorer, der kan opspore de antigener vira efterlader der, hvor de har været og formet sig. Hver T-lymfocyt har en specifik virus, de kan genkende. Når vira er detekteret, bliver de frigjort og signalstof, som opfanges af T-dræberceller med budskab om, hvor de skal bevæge sig hen.